synes du, vi skal lave i dag? Vi kunne da cykle en tur. Cykeltur? Det er lige godt. Jo. Lad os gøre det. Ja, lad os det. Vi tager den hele cykel ind. Jo, for min den er ødelagt af. Ej, så er det nok at spille cykel på. Ja. Ja. Og så tager vi min. Ja. Hvad i alles? Det ligner jo en kniv. Det er jo helt flag. Nå. Stop nu! Og når den så lukker. Jeg er ikke stop.